I får frispark lige ned foran feltet. Ja. Og så, hvad så? Og så tager jeg bolden, ligger den til rette. Tænker over, hvor jeg sparker hen. Jeg så målmanden stå lidt mærkeligt i målet, så jeg valgte at skyde over i hans side. Hvad med muren? Muren stod fint. Jeg kunne ikke få den skruet udenom. Så jeg vælger at sparke over mod målmanden. Lave sådan en knækskud-agtig. Så har jeg set min storebror gøre det før, ikke? Så har man også fået lidt inspiration fra. Og så gjorde jeg det bare, så sad den der. Lige under overlæggeren? Overlæggeren, ja. Så sad den, hvor det var planen, at du skulle sige? Ja, det var det. Hvad tænkte du, da du så målmanden hænge der, og den bold går ind? Jeg tænkte, det var skidt af ham. Han stod rimelig dårligt i målet. Men om dit eget spark? Mit eget spark, det synes jeg selv var, det var klasse. Tænkte du, at nu vandrer? Ja, jeg har haft et par kampe, hvor min frispark, de har været sådan halsløg, og ja, jeg har ikke været så gode. Den her gang, så vandrer.